Velkommen til den her video. I dag spiller vi Ark. Så man kan se, at en brand new verden. Vi er lige begyndt. Og der er en der rapser, der er ved at blive spillet. Nå, altså. Kommer til at spille det her i lidt tid som en serie. Så ja. Altså, jeg er en helt ny content creator, så hvis I kunne drop et like og subscribe, så ville det være godt. Lad os komme ind i videoen. Vi skal have lavet et Lego hegn. Vi skal have lavet den her. Vi skal have lavet lidt af hvert, så vi skal have den her, den her. Og så skal vi bare lave den og den. Okay. Lad mig have noget strå. Ja. Nu kommer jeg lige til at få. Og lige resten der. Sten. Jeg skal lige ind og have den her. Den her kanal kommer mest til at gå sådan på Ark. Så hvis jeg kan lide at se Ark, skal jeg nok følge med. Men altså, ja. Yeah. Det er vi mest laver på den her kanal. Og i dag kommer vi til at bygge et hus, tænker jeg. Så vi skal have det lært. Den står væk, altså. Det var egentlig det. Jeg kan godt bare tage den, men okay. Let's get to work. Okay. Nå, ja, okay, så vi kommer til farm, så vi kan lave huset. Det kommer primært til at være farming, og så skal vi bygge lidt. Så ja, det er det, der kommer til at være den her. Jeg laver en lidt senere i dag, tænker jeg, en video. Og der kommer til at tage vores første dyr. Okay, det gider bare ikke at give mig noget fiber eller det her, hvad? Hvad det kan jeg? Hvor var det jeg dræbte den der dillo? Det var her. Den er allerede så hurtigt forsvundet. Nå. Ja. Den har vi haft 5, så mangler vi en mere. Mangler noget strå, og så mangler jeg. Det var den sidste af dem. Der skal vi bare til at bygge det.
Ja, jeg tænker, det er nok plads, vi har. Så jeg tænkte, det skulle være sådan her, hvor vi 3, 2. Og der. Sådan, det var vores hus, det her. Sådan at det gik hele vejen rundt sådan her. Eller jeg kunne måske lave en med, ja, jeg laver den lige med brød. Ja, som jeg sagde, det kommer til primært til at være ark, så... Ja. Jeg mangler. Hvad mangler vi? 4. Hvad mangler vi? 7, 5, okay. Jeg må lige lade være godt. Okay, så hvad mangler vi nu? Fedt. Det er ligesom første gang, jeg nogensinde har spillet Ark. Jeg har bare set nogle YouTube-videoer, og så har jeg prøvet det. Så... første gang... I må ikke blame mig, for jeg er dårlig. Jeg ved det. Men så er vi i gang. Så skal vi have... nu skal vi bruge væg. Det burde ikke lade sig svære. Vi laver... Nu farmer vi meget af én ting, altså. Okay. Oh my god. Jeg tror det var 3. Nu må vi have nok 3 ting. Vi skal lige... Vigtig. Skal vi have den her? Den er også rimelig vigtig, den her. Den. Jeg ved, så jeg vil lade den. Jeg tager sådan virkelig en patchy sædel, yes. Det kunne være den 110. Var det ikke en patchy her i nærheden egentlig? Nej, det var det andet sted. Nå. Og det er en track. For det første bare være en track, vi havde. Nå. Tilbage til arbejdet. Og jeg har bygget et hus. Så... jeg tænker bare, det første skal være en track, vi skal have det til mig faktisk. Og den er sådan rimelig god at have. Jeg tænker, det næste, det skal nok være en...
Habt. Eller. Måske en flyver, eller hvad det ikke. Så bare lige se, hvad vi kan lave. Vi kan jo få en masse relatives. Jeg har godt til at tage lidt. Så har vi den opsatsen. Så. Så. Ja. Gå væk fra mig. Her kan vi begynde at place nogle af de her ting. Lad os bare lige lade en dør også. Ja. Hvor skal døren være? Skal døren ikke være? Oh my god, hvordan er det nu, patient dør seriøst? Hvad er det, jeg mangler? Det ved jeg faktisk ikke. Ja. Bare se det, det burde være sådan et shit ind her. Herude. Jeg skal bruge 1, 2, 3, 4. Nej. 2, 3. Ja, det er sådan rimelig godt det her. Det ser godt ud. Ja. Lad os tage det her skråtag. Så hvad skal vi starte på? Så det er helt godt i det. Så vi kommer bare til en plads. Vi skal 12 af dem.
Okay, jeg lige have farmeren lidt strå. Selvom jeg havde over 100 af. Jeg ikke helt ved, hvor de gik et hen. De gik. Nu er bare crafter. Jeg kan vælge dem. Først det skulle være en fiskekurve. Ja, hvorfor ikke? Og så ja, nu kan vi på noget. Ja. Okay, det ved jeg så måske. Hvad er det? Jeg vil ikke det, jeg leder efter. Så hvad er det der? Så hvad er jeg har lært? Okay, det var hvor det var det sidste. Hvad vi skal bruge. Det. Ja, nu skal jeg bare lige have det her hus færdigt. Og så når vi har et hus færdigt,
Så kan vi stoppe videoen. Og så kan vi jeg laver en lidt senere i dag. Og så hvor meget træ det er det man skal bruge. Okay, det har vi nok ikke, så er det bare fiber. Vi bare have så meget fiber som overhovedet muligt. Hvor meget fiber er det man skal bruge? 10. 80. Vi skal begynde at tænke på noget. Lige præcis 8. Perfekt. Ja, det går faktisk godt. Det går rigtig godt. Et bål. Hvor der mad? Nu har vi da noget mad. Jeg har virkelig brug for noget mad. Jeg kan bare ikke finde noget, jeg kan dræbe. Der er bare intet. Ikke engang en sølle dodo. Ingen steder. Nå. Jeg skal videre med vores hus. Ja. Er det bare et spørgsmål? Er der 2 forskellige, eller skal jeg bare hjem?
Bare lige have en væg. Mere. Ja, vores hus. Utuk. Lidt to, så vi har bare lige fiber. Here's to cool. Big bird. Skip. Bone. Hit me what I demand. Go. Go. Listen. Det skal vi lige have bygget sådan. Ja. Han er vægt. Det skal bare lige nummer 4. Der mangler vi bare lige en sten. Og på nummer 6. Der er så mange sten. Jeg skal bare lige skaffe læder. Altså hvis vi kan finde noget, som der gider at give læder til os. Okay, seriøst, det er så irriterende, at jeg kommer til at... Hvor er den dukker? Hvor er den dukker? Jeg kan bare høre den. Jeg kan ikke finde den. Oh my god. Oh my god. Jeg går for så meget læder, seriøst. Kan der være et eller andet her, hvor jeg lige hurtigt kan dræbe? Hvor meget liv har du? Hvad var det?
Okay, så lad os gå ind og se, hvad vi kan få her. Ja. Jeg tænker, at armbrysten kunne være vildt god at hjælpe med. Den der kunne måske også være god, når vi får nok til den. Hvornår er det, man kan få en Tyrannosaurus? Hvor er det sådan noget her? Nej, det er bare pæt. Ikke med færre. Pæt. Det var. Nu går vi lige ned og bygger det her. Så. Ja. Så hvad er det, vi mangler her? Den bare... Okay, forkert. Mangler sten. Kun sten. Så den kommer bare lige. Gå herhen og ser. Hvor meget læder koster den her? Jeg vil ikke godt forlade den. Bare lidt ovn eller sten. Bare lave sengen. Nej. Det var lige her ved jeg spawner. Jeg spawner vildt tæt på. Jeg skal bare lige løbe derhen af. Okay. Det er lige herude. Det er løgn, hvad den forkerte kant jeg svømmer hen. Men vi skal bare lige over på den anden side, så vi skal først have dræbt den der nok. Så skal vi bare lige over på den anden side. Det er godt, jeg spawner herovre. Det er godt.
Okay, vi har 99. Det er bare ikke nok. Hvad er det så? Det er der er 40. Ja, den er. Hvad skulle vi have haft? Vi skal have 105 leder. Og den anden. Ja, den har. Ja, sådan. Okay. Starter med sengen, tænker jeg. Der skal vi have strå. Strå. Det er bare det. Det er fint. Det er 30. Okay. Det mangler bare lidt 3 her. Vi bare ligger herinde, og vi har bålet der, så kan vi løbe tilbage til huset. Jeg kan placere det her ned. Ja, det skal bare være. Ja, jeg syver. Det skal være. Nå. Ups. Det var. Okay. Jeg tror, det var alt for den her video. Vi ses i næste.